Yes, velkommen. Velkommen til Monko TV. Jeg har lige haft en pause på 2 sekunder. Jeg ved nede i mit kælderrum, så lavede jeg en del 4 til mit video, at jeg skal kigge alle mine ting igennem de her der. Jeg tænkte på, at jeg vil til Lidl og købe 2 pakker de der gode tyske bratwurst. Små gourmetister, der har også været. Det har lige lavet en lille hår, de ligger hernede. Jeg har lige pakket ud af nogle ting. Der ligger 10 pølser der. Og jeg har købt slik og alt muligt også. Og 2 ekstra cola og sådan en ting. Der står her, det har jeg lavet en video. Nej, det er sådan del 5 af mit, jeg skal kigge en ting tilbage. Jeg har lavet en ny playlist med det. Men jeg skal altså pakke alle mine ting op på et tidspunkt. Og gennemgå mine ting en for en. Men det kan altså ikke være nu. Ikke når min lejlighed er så varm altid. Så skal det være til mellem november og februar. Hvor min lejlighed ikke er 25 grader varmt. Og jeg skal også have købt 3 reoler. Jeg skal jo have nogle steder at stille mine ting. Så jeg skal have 3-4 sådan nogle reoler, de koster 400 stykker. Altså det er jo 1600 kroner alene. Og jeg skal have sådan 50-60 klodskasser, sådan nogle små A4 plastikkasser. Det skal jeg bruge til at lægge ting i nu, der har jeg mange af dem. Jeg købte 100 på et tidspunkt. Jeg har en Nyborg, og de røg jeg altså med til det der Københavns auktioner, hvor jeg solgte 50 kasser til. De lå altså i sådan en klodskasser, hvor jeg fik ingen penge for de der ting. Altså de der 100 klodskasser havde kostet 1500 kroner bare alene. Så dem der købte mine ting der, 10.000 vis af ting, der har nærmest fået det gratis. De har fået flyttekassen, koster altså også 10-15 kroner. Altså en flyttekasse koster også 10-15 kroner. 15 kroner. Så bare sådan en flyttekasse med 4 klodskasser, der er jo alligevel 60-70 kroner. Så havde jeg 50 og sådan kasser alt muligt. Men det tror jeg, jeg skal. Jeg tror, jeg skal have tømt hele mit kælderrum. Skal fuldkommen tømme, så alt hvad ejer har, skal heroppe i den lejlighed. Så jeg kan gå rundt heroppe og med tiden få sorteret nogle ting og få smidt mere og mere ud. Men hvis man kigger på min video fra mit kælderrum, det er jo ikke alting, jeg skal smide. Jeg har mange dyre ledninger og sådan ting, jeg har brugt 2-3.000 kroner på sådan kraftige elkabler, jeg skulle have brugt til båd en gang. Og der er også noget, som jeg bruger til en campingplads. Sådan en stor kabel koster alene 500 kroner eller sådan noget. Så det skal jeg selvfølgelig ikke stikke, sådan noget, jeg skal smide ud. Men jeg har også 15 små flyttekasser med alle mulige gamle ravelser og ting og glas og alle mulige nips og dæms. Jeg bliver nødt til at bare køle det ud, fordi det vil være et problem for mig resten af livet at få at slippe rundt på 30 kasser og alle mulige gamle ravelser, jeg har købt i genbrugsbutikker, online og sådan ting. Jeg har jo ikke brug for 400 drikkeglas eller 300 drikkeglas. Jeg har solgt 500 drikkeglas. Jeg har kommet af med mange ting, men jeg skal af med endnu mere flæng ting. Nej, jeg tænkte på, hvis jeg kunne flytte herfra. Jeg kun havde 20 flyttekasser, og jeg havde nogle med tøj og køkkengrej. Og så 20 kasser højst med en mulig ravelse. Det er også mange ting, og de her 2 skal jeg væk med her. Jeg gider simpelthen, jeg skal ikke slæbe rundt. De varer 50 kilo stykket. Jeg kan ikke løfte dem, og jeg skider ikke slæbe rundt på dem resten af mit liv her. Jeg kan dog nok løfte. Så sådan nogle reoler, og hvis man flytter, kan man jo altid smide ud. De koster 400 stykker, den her er også gået et stykke af bagsiden. Så det er jo noget, man, når man flytter, man kan smide ud. Og noget af det, så kan man købe nyt. Man flytter jo ikke hver anden år normalt. I hvert fald ikke i min alder. Det gør man, når man er ung. Flytter de rundt der hver år næsten. Så det er meget rarere, hvis man ikke har så mange ting. Man bliver så altså meget mere mobil, hvis jeg lige pludselig finder ud af, at jeg godt kunne tænke mig at flytte ned til Lolland eller Lolland Falster. At jeg kan have mine ting i en stor kassevogn, jeg ikke lige frem skal til at have en stor lastbil. Nej, jeg skal i hvert fald have lidt nok ting. Jeg kan have en stor
Bare sådan en almindelig størrelse, kassevogne til en lille kørekort. Jeg kan have alle mine møbler, alle mine ejendele, alle kasser, alt hvad jeg ejer har, skal kunne være i. Det er selvfølgelig ikke sådan en lille bitte varevogn, som håndværker har, men sådan en normal størrelse, sådan en kassevogn. Sådan en med storhøjde her. Det behøver sikkert være sådan en kæmpe kassevogn med præsending, ikke sådan mega kæmpe. Bare sådan en stor kassevogn, og alle ens ejendele kunne være. Det kunne være 20 flyttekasser og sådan noget møbler og ens tøj og køkkengrej og sådan ting. Campinggrej og alt det her kan jeg jo folde sammen, alle de her campingmøbler. Og to boksmadras, så det eneste jeg sådan skal have faste møbler, det er to boksmadras, sådan nogle her. Og beholder det her cafébord, beholder lige for nu. Og så et par stole selvfølgelig. Skal her. Og alt det andet der, det skal ud. Det her bord skal ud. Jeg skal have et andet campingbord, jeg kan bruge her. Men det skal være sådan et campingbord, der er sådan lidt mere solidt, der kan holde til 60-80 kilo. Det skal ikke være sådan et campingbord som det her, der kan holde til maks 30 kilo. Og det her campingbord kan holde til 80 kilo. Man kan få nogle mindre, men ikke, det skal ikke være med sådan en, ikke mere med sådan noget bambus. Det skal være med sådan noget kunststof, sådan en, der kan stå ude i regnvejr. Det skal være sådan en kunststofplade, som er vand- og vejrbestandet, som kan holde til 60-80 kilo. Sådan et skal jeg have, og så skal det her smides ud. Den skal smides ud, og den her skal smides ud, og de her to skal smides ud. Også muligvis, ikke lige nu, men de her små sengebord kunne også godt smides ud. De vejer ikke så meget, men de er meget rare at have. Yes. Men nu har jeg det altså, jeg har det ubehageligt varmt, fordi min lejlighed er så varm altid. Jeg skal lige uploade de videoer her, så jeg er slut. Giv jer en god dag. Jeg har ikke sovet nat, jo. Det er på grund af, at der er så varmt det lummer. Det kan jeg nok heller ikke nat igen. Fordi min lejlighed altid er så varm og lummer. Yes, godt.